Yes. Godmorgen igen. God mandag. Så har jeg været på min netbank. Der er min husleje, jeg er trukket og betalt. Og de der afdrag min kassekredit og restskat og alt muligt. Så men jeg har jo gemt en lille smule penge. Det var meningen, jeg skal have på lang sigt. Jeg skal have penge gemt til et måneds regning og mad og sådan noget. Altså på lang sigt, så skal jeg have for eksempel 20.000 på min lønkonto altid minimum. Og så det, der kommer oveni, det skal så være opsparing til computer og alt muligt andet. Så skal jeg også have en opsparing til restskat, for eksempel. På et tidspunkt skal jeg til at gemme 50% af mine YouTube-penge. Så hvis der kommer 1.800, 1.800 kroner YouTube-penge, så skal jeg jo så gemme 900 kroner. Så nu kommer 1.765 kroner eller sådan. Så runder jeg op til nærmeste 100 kroner seddel, for eksempel 1.800, så dividerer med 2. Det er så 900 kroner. Så har jeg en ekstra sådan opsparingskonto, hvor jeg vil sætte de YouTube-penge ind hver måned, men jeg kan ikke gøre det endnu. Så jeg tænkte på, at måske jeg skulle gøre det fra januar. Det kan godt være, det bliver lidt, fordi det er sådan mere reelt. Altså på et tidspunkt skal jeg jo betale restskatten af de YouTube-penge, jeg får udbetalt. Så jeg kunne så prøve januar måske. Men altså runder jeg jo sådan lidt op. Og så som mening for eksempel, at jeg skal betale mit afdrag restskat den her måned lidt under 1.000. Jamen så kunne jeg jo så tage 1.000 kroner fra den. For den opsparing til mit restskat. Kunne jeg så gøre det på den måde, for det påvirker det jo ikke mit budget på den måde. Jamen, så har jeg så mulighed for, jamen, så kan jeg strege den der udgift på ca. 1.000 kroner på mit budget. Raske kunne jeg jo strege derfra, hvis jeg nu kunne have taget den fra min... jeg kunne ikke strege den, man kunne sætte den i parentes på en eller anden måde, så den ikke går med. Så den ikke går med i mit månedsregnskab. Jo, det skal selvfølgelig være på mit budget, men der skal stå i en parentes på en eller anden måde. Den bliver taget fra en anden opsparing. Nej, så vil det ikke påvirke mit budget jo. Jeg tager min afdrag til restskat for en speciel opsparing, jeg har gjort, lagt penge til side over et år siden eller sådan. Så det kan være nok en god idé, fordi så påvirker det ikke mit månedsbudget på den måde, fordi så har jeg en lille opsparing til restskat. Så jeg tror, på den måde skal jeg så have nogle... På mit lønkonto, hvor mine regninger bliver trukket, skal jeg så have minimum 20.000 kroner altid. Det gør, at hvis min førtidspension pludselig stopper en dag, af et eller andet årsag, jeg er jo kendt YouTuber, så har også dårlige mennesker, der hele tiden prøver at chikanere en og stalker og sådan noget. Der kontakter offentlige myndigheder og sådan noget. Der kan også være stalker inden der er ansat inden for det offentlige. Så på en eller anden måde... få sat mig afgået ved døden, eller få stoppet min førtidspension eller andet som chikane. Sådan at jeg skal til at kontakte myndigheder og kommuner og sådan noget, hvor mine penge ikke er kommet. Så det bliver nødt til at have... bliver nødt til at have penge. Gæld til et måneds regning, og så plus... Og skal altså ikke bare være til regn, jeg skal også have nogle penge at leve af. Jeg skal også have 5.000 kroner til mad og lommepenge. Så må der også gerne være 5.000 ekstra, hvis jeg nu skulle køre af min egen del på sådan et lagerhotel. Altså hvis jeg virkelig står til, hvis nu min førtidspension er stoppet, og jeg ikke kan få udbetalt kontanthjælp eller sådan noget, så står jeg jo uden indkomst. Så kan jeg jo ikke betale min husleje, så derfor der er en fordel for mig. Hvis jeg kunne have en husleje på 3.000 kroner om måneden til en lille etværelseslejlighed. Fordi kunne jeg spare 3.000 kroner op, eller 30.000, så havde jeg som husleje til 10 måneder og så. Så jeg mangler at betale... mangler sådan set bare at betale afdrag til min shoppekredit, som jeg kalder den. Det er den der rentefri kredit på 20.000, hvor der er et gebyr næsten 300 kroner om måneden, men det bliver først trukket to forskellige datoer.
Den bliver trukket slutningen af den her uge. Og det der gebyr blev vist trukket endnu senere i næste uge. Så der er også penge til det, fordi der står lidt ekstra penge nu. Så der er sådan set kun lidt over 500 kroner. Der er lidt over 500 kroner, jeg må bruge, indtil vi kommer så YouTube-penge den 25. oktober. Så på en gang midten af næste uge, allerede næste uge, om efter den 10. for eksempel, den 10. 11. stykker, så kan jeg så se saldoen på min YouTube-konto. Der står lidt over $300 der allerede, så det er så omkring 2.000. Så, hvad som sagt, jeg kan først se det, hvis der kommer omkring 2.000, skal jeg sige, der kommer omkring 2.000 næste gang. Man skal altså bruge 1.100 til... Jeg skal bruge 1.100 til harddisk. Det koster 900, så 200 kroner, cirka 200 til hukommelseskort, og så plus fragter, så cirka sådan 1.100 skal jeg bruge. Så min gamle mor skal have en tankfuld benzin om måneden, hun får det ikke på en gang. Det skal koste 700 kroner at tanke sådan en lille bil op eller så. Så får det over et par gange, jeg kan ikke, når jeg har 500 nu, jeg kan ikke undvære nogen penge nu. Så jeg er nødt til, at jeg kan ikke undvære penge til benzin nu, når jeg kun har 500 kroner tilbage. Så, men der så, har jeg så betalt, at jeg fik så brugt over 1.500, jeg har brugt over 1.000 kroner på den shopkredit i slutningen af sidste måned. Så der er nok brugt sådan 1.600 kroner, mit betalingskort blev afvist i går til min husholdning, bankkonto til husholdning. Jeg er nødt til at betale 85 kroner til min kasket, eller på min kasket. Så det er sådan set meningen, at jeg ikke skal bruge den der. Det der Mastercard til det kasket, det skal ikke bruge det resten af året, for eksempel. Heller ikke at købe en ny gamercomputer, der kommer til at stå sådan cirka 6.000 der på den kasket nummer 1 her, den her måned her. Så det er jo lige nok. Jeg kunne godt lige købe en gamercomputer til 5.995. Så, men det er altså ikke løsningen, fordi så stiger mit afdrag, stiger jo helt vildt. Mit afdrag stiger helt vildt måneden efter, hvis jeg hæver 6.000. Altså, det var noget andet, hvis jeg havde 16.000 til rådighed på den kasket lidt plus. Jeg havde 10.000 sparet op, så. Så der er noget at tage 6.000 ud af 18.000 eller sådan. Men altså at tage 6.000 ud af 6.000, det er jo sådan set alle penge, så det dur altså ikke. Så er man nødt til at lige nu min situation at få skrabet nogle penge sammen. Der er det der Black Friday november, tror jeg det er. Det der sort fredag Black Friday udsat. Så jeg har kun omkring 2.500 og sådan noget. Så jeg kan altså ikke nå, og så synes jeg kan spare 500 kroner mere op til min YouTube-penge. Det er altså kun, det er kun 3.000, så. Men det er jo så opsparing, altså det er jo ikke til, når jeg kun har 3.000, så skal jeg jo så ikke ud og købe noget til 3.000, der, fordi så har jeg så 0 kroner, så det er jo det, der er problemet. Men jeg har så lavet budget, jeg skulle have lidt over 3.000 i november. Så, men du ved ikke, hvad der sker med det der. Jeg har sat mit kasket til næsten ikke at falde så meget. Den ene vil falde jo. Den ene kasket der vil falde lidt. Fordi den bruger har jeg jo slet ikke brugt penge på, hverken den her måned eller det sidste par måneder. Den anden der vil nok bare, eller hver et eller andet, så hverken falder eller stiger. Jeg har sat den til at falde 30-40 kroner eller så. Så det enten stiger, kommer til at stige lidt. Faktisk faldt 221 kroner, faldt afdraget lige under 3.000 for første gang. Men jeg tror, enten så stiger den en lille smule, eller det bliver det samme, eller så falder den til 20 kroner og sådan noget. Fordi jeg har også den anden kaskredit, der trækker det hele ned. Ja. Så, men det finder jeg ud af i slutningen af måneden der. Fredag 27. og sådan noget. Så må bare være klar, de sidste 500, jeg har nu, skal jeg jo så ikke bruges på cola. Jeg skal også have penge til en pakke kiks, eller sådan noget.
som at lave noget med, at jeg drikker 2 cola en weekend. Det er så fredag og lørdag, det er så til næste 14 dage. Så jeg bliver nødt til at gøre det, selvom jeg ikke har lyst. Så jeg bliver nødt til at drikke det cola ud, som er her nu. Drik det ud, og så er der en cola til fredag og en lørdag. Så faktisk kunne det også gøre det her. Da vi så drikker de to, er det jo så til fredag og lørdag. Kan også gøre det, at der er faktisk 2 cola her allerede, de to her. Det er til fredag, det er til lørdag. Det her det er noget, jeg bare kan drikke nu. Men jeg har så købt der en masse pål. Jeg gider ikke at rode det hele igennem. Der ligger ost og en uld hernede. Så skal også spise, altså det her skal også spises. Det er dem, jeg fik til 15 kroner før. Der ligger ekstra pakker ost her. Og kødpølse og 3 pakker ost her. Og ost og løbstang her. De skal også spises. De holder sig til den 15. Så lang tid venter jeg dog ikke. Og brumsen, aftensnack skal også have spist. Min dyrekød koster 40 kroner. Holder sig til den 18. Skal også have spist de her bananer. Lad os tage en af dem spist med dag. Så det bliver jeg til en kronestykke, så er der lidt mere plads her. Så jeg tænkte mig at lave den her bøf. Fik en Netto 5. Skal lave den her i dag, synes jeg. Jeg laver bare bøf med ris. Men ellers er der ekstra. Der er ekstra syltetøj her. Og sådan nogle ting. Der er også ekstra 2 glas. Så der er i hvert fald syltetøj nok. 2 kæmpe glas syltetøj. Der er 3 dåser chili con carne. Så man skal spise, hvad der er i fryseren og så. Købt en ekstra Halloween pizza. Man kan spise en aften. Og 4 toast her. Så er der forårsruller. Og der er også en ekstra pizza hernede under. Så sæt bare igennem morgen. Det er altså lang tid. Bare det for fredag morgen. Fredag morgen fik jeg udbetalt min førtidspension. Og så til mandag morgen. Nu der er altså lang tid. Det er jo, men det er altså kun 72 timer. Så det er altså endnu længere tid til 25.02. Så må bare tage en dag ad gangen. Jeg vil lukke døren, fordi jeg vil køre. Jeg vil køre noget American Truck Simulator. Men jeg skal lige vågne lidt. Så må... Men omkring lidt over 3.000 skulle der tilbage. Men det er så nok til faktisk, at jeg kunne... For eksempel, så nu er der 3.300 tilbage, eller så bliver jeg så nødt til at gemme 2.000 til november. Fordi ellers får jeg så ikke sparet noget sammen, så. Altså. Men altså, det er jo bare 2-3.000, jeg skal spare op om måneden, så det er altså rigeligt. Hvis jeg kunne gemme bare 2.000 om måneden, det er jo 24.000 på et år. Så mange penge, altså aldrig nogensinde har sparet op nærmest. Så. Og 3.000, men det er jo så de penge, jeg skal bruge til alting. Det er penge til rejse og gummibåd og til alle mine projekter og sådan noget. Så du skulle gerne spare 3.000 op om måneden. Altså, det er ikke så langt, fordi jeg lever jo helt vildt billigt, jo. Jeg lever ikke vildt billigt, men jeg lever billigt i forhold til andre, som går og køber fastfood, der bruger flere hundrede kroner hver dag. Jeg laver mad nogle gange til under 15 kroner og sådan. Jeg laver varm mad til under 20 kroner. Så det koster selvfølgelig nogle penge, men det er ikke det samme, hvis jeg køber noget varm mad i byen for over 100 kroner hver dag. Og 100 kroner kaffe i byen og sådan noget. Og pølser og alt muligt mærke. Folk går og bruger 200-300 kroner om dagen på at købe mad i byen og kaffe og sådan noget. Nej, det er faktisk allerede, men min mål er, at der skal spares 3.000 op om måneden. Jeg er ikke sådan super langt derfra. Fordi altså, hvis jeg nu i måned havde for eksempel 4.500 kroner, så kunne jeg godt, for eksempel hvis jeg nu havde haft 4.600 kroner her i november, hvilken jeg ikke har, så kunne jeg jo så godt have lagt 3.000 til side, og så bare lave pasta, skur og rugbrød, masse rugbrødsmad og sådan noget.
Så, men altså, hvis der er lidt over 3.300-3.400 kroner, hvis der er det i november, synes jeg, at jeg skulle gemme 2.000. Så, og så på et tidspunkt, når der er penge nok, og så kan jeg jo så købe noget af det, jeg mangler. Jeg mangler også et nyt actionkamera. Sådan et Osmo Action her i version 4 koster lidt under 3.000. Jeg kunne købe sådan et også, altså i version 4. Så det er næsten vigtigere at købe sådan et nyt kamera her, inden jeg bruger 6.000 til en computer. Så. Ej, jeg tror den koster 2.000. Men jeg bliver til at stoppe videoen nu, fordi videoen splitter eller bliver to dele.